Altså det, du så her, det er jo, at der er tre familier i Viby, som er gået sammen om at forpagte den eng, der ligger nede midt i byen, og som har været drevet som konventionel landbrug. Og vi har en drøm om, at her skal gå for, så derfor vil vi sætte hegn op nu. Og udenom forfolden, der skal sås forskellige vilde blomster i, som, som er til glæde og gavn for alle dem, der bor her. Så fik du lige slået mig over fingeren med hammer. Skal vi tage den der nede, der er hammer? Vi tager lige den her. Vil du også have hånden? Ja, til den. Der bruger vi mit hegn. Så det eneste, der kommer langs med mit hegn, det er bare de elektriske tråd. Der har du fået nogle venner. Jeg kan få dem til at komme, når jeg kalder på dem. Så er der slut. Jamen, der er ikke mere i. Nu har jeg fået en fusion. Så kan jeg ikke få mere i dag. Jeg synes, det er så skidt.